I kan se, at der er børn her, der hopper og har det rigtig sjovt. Lad os komme hen og se, hvordan de har det. Ja, fantastisk stemning. Børnene hygger sig, de leger, og det er bare så hyggeligt, og det er så godt arrangement. Dem, der har lavet det her, jeg siger stor ros til dem, og jeg har selv været blandt andet en af dem, der har lavet alt det her, så jeg lige roser mig selv lidt. Men ja, børnene er glade, det er det vigtigste. Hvordan er det at være her med din familie? Godt. Det er en dejlig følelse. Det er meget godt. Det er meget godt at høre. Hvordan er det så at være træner for de her børn? Hvordan går det hernede? Det går rigtig godt. Er du så, altså, synes du, de er rigtig gode til at spille? Nej. Ikke helt. De skal træne lidt mere. Har du blevet meget rødt kort? Nej, ikke endnu. Tænker du at give? Ja, måske. Lad os se. Hvordan har det været at være inde i spøgelseshuset? Altså, det var faktisk lidt uhyggeligt, fordi der var nogle overraskelser undervejs, hvor jeg blev rigtig, rigtig forskrækket. Og så var der også det ved udgangen, da man skulle ud, så kunne man kun få lov til at komme ud, hvis man kunne finde en genstand nede i nogle meget ulækre skåle. Og det synes jeg faktisk var lidt klamt. Det var i hvert fald sådan, jeg stak hånden ned, og så havde jeg bare ikke lyst til at lede videre. Så det var rigtig godt lavet, synes jeg. Hvordan går det så med billettallet? Det går rigtig, rigtig godt. Det går faktisk bedre, end hvad vi har forventet. Vi har faktisk bedt om at få flere billetter, så det er jo rigtig, rigtig godt. Og det ser ud til, at børnene hygger sig, og de gerne vil prøve mere, så virkelig fedt. Høje Tostrup Privatskole er jo en skole, som lægger mange kræfter i, og som får rigtig gode resultater. Det kan man jo se, når man ser, hvordan skolerne klarer sig. Så selvom I er en ung skole, så er I en skole, som klarer sig rigtig godt. Og jeg vil bare fra kommunens side sige tusind tak for det rigtig gode samarbejde, vi har. Tusind tak for de gode resultater, som I skaber. Og rigtig meget held og lykke fremover, og så god fest resten af dagen i dag.